En regnvåd Amalienborg Slotsplads. Svenske kong Carl Gustaf, dronning Silvia og kronprinsesse Victoria i gang med dag nummer 2 af deres statsbesøg i Danmark. Dronning Ingrids kjoler er udstillet i Christian den 8. palæ, 43 i alt. Blandt andet de kjoler, hun bar til sine 3 døtres bryllupper. Karettur til Københavns Rådhus, ledsaget af Gardehusarregimentet til hest. Jeg ved godt, du kunne sidde derhjemme og se det alt sammen i tørvejr. Og... Men altså, det er noget andet, når man ser det live. Ja. Dansk-svenske Caroline Henderson bød på Melodi Grand Prix, det svenske og det danske bidrag i året 1963. Kronprinsesse Victoria øvede sig på sin fremtid som dronning og indviede det nye Ørestad Gymnasium. Hvad farve var blomsten? Det var hvid og lyserød. Ja. Var hun flot, prinsessen? Ja, Hvad sagde du til hende? jeg sagde hej. Selvom hun er lidt generet, så er det jo stort for hende at holde en rigtig prinsesse i hånden, og ikke kun læse om Snehvide og Tornerose og alle de andre prinsesser. De skal se køkkenet jo, og så kunne det være, at de ville smage et stykke kage. Det ved vi ikke helt, om de har lyst til. Vi har i hvert fald en masse kaffe. Regentparrene besøgte nogle af Ørestads indbyggere i et helt almindeligt kollegiekøkken. Hun fortalte, at hun havde selv boet på kollegiet engang, og at det så lidt anderledes ud dengang. Det så meget anderledes ud, åbenbart, der var en del mindre. Jättestort ögonblick för mig. Första gången jag träffade dem. De royale forældre og børn blev genforenet i indkøbscentret Fields. Tilbage til København med metro. I dagens anledning et royalt særtog. Han er nemlig meget interesseret i miljø og energi. Han skal en tur på energikonference, og dronning Silvia, hun får også opfyldt et af faktisk 2 helt personlige ønsker, hun har haft til denne her tur. Hun er nemlig meget interesseret i demens og forskning i demens. Det hænger sammen med, at hendes egen mor bliver dement. Så hun skal en tur på hukommelsesklinikken på Rigshospitalet, og så skal hun besøge plejehjemmet Lotte på Frederiksberg i København. De har altså nok at se til i morgen, men når de forlader Danmark, så skal de ikke direkte hjem til Stockholm, kan jeg forstå. Nej, de kører over den Øresundsbro, der er blevet talt så meget om de her dage. Så kører de til Malmø, nærmere bestemt til Rådhuset, og der vil de i morgen aften holde en såkaldt returmiddag. Det vil sige, at de geninviterer altså den danske kongelige familie sammen med en masse prominente svenskere på det hedder en returmiddag. Det vil sige, at vi faktisk når frem til sidst på aftenen i morgen aften, før statsbesøget og det officielle program er slut.